Det hele startede med, at dværgene lavede en kniv til kongen. Lad os bare stille. Hvad bringer det hele? Dværgene og jeg har lavet en magisk kniv til dig. Den kan ikke ødelægges, medmindre vi laver en anden af den samme slags. Tak. Hvis du bruger den i kamp, kan du se, hvem der er gode og hvem der er onde. Okay. Hej. Dværgene har lavet en magisk kniv til kongen. Han fortalte det ikke til nogen andet end sin bedste ven. Alligevel gik rygtet over hele slottet og hele landet og hele riget. Også den onde hersker Hratmar havde hørt om den. Han ville få fat i den, så han kunne se, hvem der var gode og hvem der var onde. Han ville også tage den, så han kunne dræbe kongen. Ellers kunne intet bryde kongens hjerte. Men det var svært at få fat i kniven. Kongen havde den på sig overalt. Men han havde jo ikke nogen soldater til at beskytte sig. En dag. Hvad er du? Flæskefød. Jeg vidste, jeg aldrig skulle stole på ham. Nu må jeg overtale ham til at give mig mit sværd. Min ven, han sagde det til hele kongeriget. Jeg fortalte ham kun ham, at den var magisk. Nu ved alle det. Og nu ved selv den onde det, og nu har han taget det. Jeg prøver at snakke om det derhjemme. Jeg kan lige se, om vi kan opstarte en krig. Okay. Jeg skal nok gå i krig alene. Okay. Ingen af dine børn eller dine venner skal. Kongen ville have kniven tilbage, men det var sværere, end han troede. De onde havde sat en vogter op for at beskytte kniven. Det var ikke let at få fat i kniven. Alle, der kom i nærheden, blev enten dræbt eller hængt. Men kongen prøvede alligevel. Han ville sætte til alt for den. Ellers ville hele kongeriget være dødt. En dag tog kongen ud for at finde ud af, hvor det overhovedet var henne. Død. Endelig. Der skete ikke noget med dig. Men jeg skal nok finde dig. Så der ikke er ordentligt. Har du fået kniven igen? Ja, det har jeg vel. Men kniven havde bragt ham i mange kriser. Både ham, landet og gjort de onde mere kraftige. Han ville have kniven afskaffet, lige meget hvor god den end var. Vil du afskaffe?
Ja, jeg tror, vi smelter den der, hvor vi har smeltet den. Vi smelter en ny og knækker dem begge to. Okay. Kongen var nu glad, i højt humør. Han trængte til en fest. Så der blev en hyldesfest for landet, for de ondes tab og for kongen.